Man siger hej, når man kommer, og når man går, siger man hej 2 gange. Det er meget morsomt. Ja. Ja. Okay. Hej, mit navn er Preben Hartmann Petersen. Det drejede sig om min printer satte ud, og jeg havde svært ved at komme på internettet. Jeg så deres annonce og så, at de rykkede hurtigt ud. Noget med inden for 24 timer, og det holdt fint. Så kom der en venlig, smilende ung mand på besøg, og han udbedrede, hvad der skulle udbedres, professionelt og hurtigt, og jeg var selvfølgelig meget glad for at kunne komme i gang igen. Efter alt var blevet bragt i orden, så fik jeg en let forståelig forklaring på, hvad det var, der var i vejen, hvilket jeg sætter stor pris på. Skulle jeg i fremtiden få IT-problemer, så ved jeg, hvor jeg trygt kan henvende mig, nemlig til familieteknikeren.